Vi snakker om kemi og bestemmelse af fedtindhold i kiks. Nogle grundstoffer er bedre til at tiltrække elektroner end andre. Denne evne kalder man for elektronegativitet. Som man kan se på skemaet, fluor det grundstof, der er bedst til at tiltrække elektroner. Fluor har en elektronegativitet på 4,0. Trækker man to grundstoffets elektronegativitetsværende fra hinanden, får man en forskel, delta En. Denne forskel har betydning for om et molekyle er polært eller upolært. Her er en tabel med de forskelværter i elektronegativitet. Det afgør om et molekyle er polært eller upolært. Hvis et molekyle er polært, er det også hydrofilt. Det vil sige, at det kan opløses i vand. Og hvis et molekyle er upolært, er det hydrofobt, altså at det ikke kan opløses i vand. Polære molekyler kan numere opløse i polære opløsninger, og upolære kan numere opløses i upolære opløsninger. Man kalder denne regel for ens opløser ens. Hydrofile molekyler er stærkere end hydrofob. Derfor skal der 4 hydrofob carbonatomer til at ophæve et hydrofilt molekyl. Man kalder denne regel for 4-1-reglen. Okay, så hvis vi bruger vores viden om, at carbonatomer det kan gøre et molekyle til upolært, så kan vi se på heptanens molekylære struktur. Så kan vi se, at der er i hvert fald mange af de her carbonatomer. Så det må ligesom gøre heptan til hydrofobt. Og hvis det er hydrofobt, så ved vi jo også, at så må det være upolært. Og det gør heptan til et godt opløsningsmiddel til vores forsøg, fordi at fedt nemlig også er upolært. Det har vi jo lært tidligere i kemi, at fedt og vand, det blander sig ikke. Og hvis det blander sig med vand, så er det hydrofobt, derfor må det være upolært. Og som før nævnt, så har altså opløser ens og derfor kan det her fedt blande sig med heptan, fordi de begge to er to upolære stoffer. I forsøget, der udnytter vi jo så, at vi kan blande fedt og heptan, men også at heptan og fedt har forskellige kogepunkter. Så når vi har vores opløsning med både heptan og fedt, så kan vi varme det op, indtil at heptanen fordamper, men fedtet ikke gør, fordi fedt har nemlig et højere kogepunkt end heptan, og det er det vi udnytter. Ja, og så til fremgangsmåden til vores forsøg, der er lidt næste med de materialer vi bruger, så skal lige noteres, at hele forsøget det foregår under SU, fordi vi arbejder med heptan. Kiksen i morten. 5 gram afvejes og noteres. De 5 gram blandes sammen med 25 ml heptan i et bærglas, som er afvejet og des vægt nålet. Massen filtreres over i en konisk kulve ved hjælp af trækt og filterpapir. Processen gentages. Opløsninger hældes over i et bærglas og sættes i et sandbad, indtil at heptanen er fordampet. Når alt heptanen er fordampet, er de kun fedtet tilbage. Bærglasset væges. Ja, så vi målte vores bærglas til 72,32 gram, efter vi har fået det ud af sandbadet igen. Og hvis man tager differencen af det her med fedt og det uden fedt, så får vi 1,32 gram. Det vil sige, det var så det fedt, der var tilbage. Hvis vi skal udregne masseprocenten af fedt i småkagen, så skal vi tage vores 5,1 gram småkage her, og vi skal bruge vores 1,23 gram masse af fedt her, og så smide det ned i formlen, hvor der står massen af fedt over massen af kiks gange 100, det giver masseprocenten af fedt. Og det har vi så gjort og fået 25,88% gram fedt, eller procent fedt. Så vi kan konkludere, at fedtindholdet af kiksen, det er
88%. På varedeklarationen, der er fedtindhold oplyst til at være 25%. Så må vi sige enten, så er det, der står på varedeklarationen forkert, eller også så har vi en fejl på lige knap 1%. Og det er nok sandsynligt, at det er os, der har lavet en lille fejl, og det kan nok godt skyldes nogle måleusikkerheder. Altså måske har man ikke lige fået alle decimaler med, og måske har man ikke haft præcist 5,1 gram. Men altså ret tæt på det, der er oplyst på varedeklarationen, altså på en forskel på 0,88%. Så ret tæt på.